Så skal der fandme laves is. 202 gram røde bær. Og i dem skal der kraftedeme med citronsaft. 11 gram. Og så lidt sødemiddel. Og så skal jeg kraftedeme med den her i 130 gram. Kraftedeme om ikke også vi skal bruge ham her. 290 gram. Helvede, det er altså flotte 290 gram det der. Det må jeg bare sige. Ham her, ham skal vi også bruge 56 gram. Og der kan du fandme bare bruge, hvad du har lyst til. Om det så fandme er banan eller kartoffelmos pulver, eller hvad fanden ved jeg. Bare det proteinpulver. Jeg kan godt lide den her. Og når man laver noget, der er sødt, så skal man huske salt. 3 gram blev der sagt. Det bliver lidt mere end 3 gram, men det bliver godt. Dine bær, de skal fandme koges. Pisse meget, faktisk. Indtil de bliver helt smatte. Lige nu koger de ikke. Så har du fandme hele din blanding her. Og så tager du bare sådan en fed stavblender her. Bare ned med den. Og så kører du bare. Fandme om ikke bærene de koger. Er de færdige? Ja, det tror jeg nok. De er helt smatte nu. Fandme om de bær de ikke er kølet ned nu. Skal vi fandme bare over i ham her. Så skal vi i gang i blender, Lars, igen. Så er det fandme kommet over i beholderne. Og så skal det i fryseren.